Jeg hedder Henrik Bertelsen, jeg er landmand. Jeg har et lille landbrug her med 120 hektar og cirka 90 af de her stude her. Vi laver noget naturafgræsning herude i Vejen Mose. Jeg vil ikke egne mig til at have grise. Det ligger ikke lige til mig. Der synes jeg, der skal en anden filosofi til. Så sådan nogle kreaturer her, som går ude om sommeren, det er altså et skønt liv. Og så må jeg jo så også sige, herude, hvor vi er endt herude ved Vejen Mose med en fantastisk natur, det har bare kommet til at betyde rigtig meget for mig. Hold fast, der er allerede en roto, der er sprunget ud der. Det er den første der. Ja. Mine værdier som landmand er jo som sådan ikke meget anderledes end mine værdier som menneske. Jeg synes, det hænger meget sammen for mig. Jeg vil kunne stå til ansvar for det, jeg laver herhjemme, og vil synes, at det er forsvarligt. Den måde, jeg driver mit landbrug på og har dyrene på at levere mit område herude videre til næste generationer på. Og det er jo, synes jeg, også den måde, jeg synes, vi skal være på som mennesker. Og det er måske også derfor, jeg er endt som kan man sige, som radikal, hvor vi jo også har det der syn på, at vi skal tage vare på tingene og de svage i samfundet. Jeg kan godt lide den der gode gamle socialliberale tilgang til tingene, hvor man har en ansvarlig økonomisk politik og så en social politik, kan man sige, der tager vare på de svage både i Danmark og i verden, og det passer godt til den person, jeg er, og derfor så stemmer jeg radikalt.